Yes, der er fint lys i min stue nu. Solen skinner. Så lader jeg så lave min... lave min video nu. Får sådan en knæk i ryggen. Jeg skulle lige lægge lidt mere. Der er 30 grader i min stue. Jeg får sådan en jæg i ryggen, fordi jeg sidder der for meget. Så vil jeg også gerne bare være, gerne være fat ved at uploade. Jeg har spist suppe. Langt, varm suppe langt til siden. Og der vil jeg uploade. Der er varmt og sådan noget, fordi solen koger ind. Nå, men den her video blev ikke sådan lige, som jeg regnede med. Fordi jeg fik det jæg i ryggen, der må bare optage et eller andet. Så. Jeg tager en gang slutningen af ugen. Jeg plejer at lave sådan en video, og tak for den uge. Det er så den her. Det bliver bare den her. Så jeg sådan set har haft en ok uge. Jeg har ikke haft nogen gode uge i mange år, men jeg gider ikke at tænke sådan. Så jeg gider ikke at tænke så meget over, fordi så bliver jeg til at holde ud og sådan. Jeg har vasket op også, så jeg vågner op i morgen, så er der ikke noget opvask. Nej, jeg gider ikke at tænke sådan negativ over, hvordan mit liv er sådan noget, fordi jeg kan ikke gøre noget ved det lige nu. Lige nu og sådan. Jeg har betalt mine regninger på, regningerne er betalt her for september. Vi er over midten af måneden, og min uge kommer min YouTube-penge. Så. Jeg har fået mad hver dag, jeg mangler ikke noget, så min gæld er kommet ned på min kaskredit, så det er jo fint nok, at skulle tænke på de positive ting. Jeg har måske 100, lidt over 100 kroner mere om måneden. 120-130 kroner falder mit afdrag. Det gør den, fordi de der renter bliver låst, for eksempel om en uge. Altså for eksempel så nede 27. Hvis jeg tager den 7. Men nu får jeg også YouTube-penge på mandag. Jeg tager ikke ned 27. og køber noget på min kaskredit. Men hvis jeg gjorde, jamen så er det først til november. Så er det først mit afdrag til november, der bliver påvirket sådan. Nej, jeg er på førtidspension. Så der vil altid være en masse ting, jeg ikke kan. Så jeg gider ikke at tænke så meget over. Heller tænke på, hvad jeg kan. Og hvad jeg kan jo heller ikke gå og tænke på, hvad jeg ikke kan, hvad jeg ikke har råd til. Sådan. Så køber en knatter en gang, kører derud af. Man kan sagtens have det sjovt for 1000 kroner, men pludselig ikke at være millionær, før man har det sjovt. Man kan sagtens købe meget øl for at få 1000 kroner. Man kan sagtens have det meget sjovt. Man skal bare sørge for nogle ting, man skal sørge for at betale sine regninger. Og ikke totalt kaos i økonomi, jeg tror. Så skal jeg så se bare det der nede på 0. Og så kan jeg jo så bare, så kan jeg så bruge mine penge, men så skal jeg spare lidt op også. Jo, så få det ned på 0, og så spare en 2 kroner sædel op om måneden eller 2. Og så kan jeg så bruge resten, hvad jeg har lyst til. Så. Men jeg vil sænke den. Klokken er til mange, så jeg tager så ikke Lidl og Netto. Jeg gør så heller ikke næste søndag. Ej, klokken er ikke så mange, den er 3:30. Så jeg er gerne færdig med dag, så nu vil jeg gå i seng.